Ret beset vil jeg sige, at man vælger mediation, fordi det ofte er bedre og billigere og hurtigere. Jeg tror på, at konflikter er et livsvilkår. Man kan ikke helt undgå, at de kommer. Og det afgørende bliver så mere, når de opstår. Hvordan løser man dem så på en klog måde? Og her kommer mediationen ind i billedet. Mediation har nogle fordele, også set i forhold til den mere traditionelle måde at løse konflikter på. En af de store fordele ved mediationen, og det er sådan set svaret på, hvorfor man skal vælge mediation, det er, at man opnår større kontrol over, hvor det ender. Altså i de almindelige sager, hvor man går til domstolene, der ved man jo i princippet ikke, hvor det ender. Det afhænger jo af en eller anden dommer, som kommer med en afgørelse. Det, der sker i mediationen, det er, at det er frivilligt for begge parter at deltage, og de arbejder så sammen om at finde en løsning. Og det er jo kun, hvis de er enige i løsningen, at de indgår en aftale og et forlig. Og det betyder altså, at man har fuldstændig kontrol over, hvor det er, det ender. Så forløbet af en mediation er sådan set ret enkelt set udefra. Det kræver selvfølgelig en dyb indsigt og en passende uddannelse for den, der faciliterer det, men udefra ser det ret enkelt ud. Det er grundlæggende i sådan tre hovedfaser, hvor den første fase er at byde velkommen og præsentere parterne, men også forklare, hvad mediationen går ud på. Så kommer der en fase, hvor parterne selv fortæller om situationen, tager de ting frem, som de synes er vigtige, noget de gerne vil have talt om, noget de gerne vil have løst. Og så kommer der en fase, hvor man kigger på løsningsforslag. Der kommer noget forhandling af de løsningsforslag. Og endelig ender de jo oftest med så at indgå en aftale. Så det er sådan de hovedstrømninger, de tre hovedstrømninger, der er i en mediation. Når folk er i konflikt med hinanden, så er det ofte et element af, at folk synes, der er noget, der har været uretfærdigt. Og de søger noget, der er mere retfærdigt. Forskning her på området viser, at hvis man går til domstolene, kommer man ikke typisk ud med en oplevelse af, at det var super retfærdigt. Det er også kan være virkelig underligt for folk at tænke, at man ikke får retfærdighed, men det er ikke altid det, man får. Man får en afgørelse, altså noget, der afsluttes, og det kan være fint for at komme videre. Rigtig retfærdighed, det stammer egentlig et andet sted fra. Det stammer af en god proces frem til et resultat. Det er det, som forskning viser. Altså oplevelsen af, at noget er retfærdigt, det er mere vejen derhen end selve resultatet. Og her der er mediationen jo også et særkende, fordi man faktisk har meget fokus på den proces. Man har fokus på, at folk kommer til orde, de bliver mødt med respekt, der er nogen, der lytter til dem, og de har indflydelse på processen, plus det er frivilligt at være der. De elementer, det er faktisk det, der betyder utrolig meget for folks opfattelse af, om slutresultatet er retfærdigt. Så jeg vil sige, at både det og at det er frivilligt, om man så vil indgå en aftale, gør, at når folk er igennem et forløb, en mediationsforløb, så vil de oftest opleve det som, at det her det var en retfærdig måde at gøre tingene på. De fleste mediationer ender med, at folk bliver enige. Og man kan jo spørge sig selv, hvorfor er det sådan? En af grundene er, at man arbejder ikke alene med positioner. Altså, jeg vil have, eller jeg vil ikke have. Man prøver at søge bagom og finde ud af, hvad er de bagvedliggende interesser og behov. Når man gør det, så åbner der sig faktisk et stort felt af forskellige løsningsmuligheder. Og så bliver det ikke længere et spørgsmål om vind og tab. Det bliver et spørgsmål om at finde nogle løsninger, som begge parter kan finde sig selv i, og begge parter kan acceptere. Og det er jo det, at det her ikke bare er sort og hvidt. At det er ikke bare et spørgsmål om vind og tab. At det er et spørgsmål om at finde nogle tilpassede løsninger, der passer begge parter, baseret på deres individuelle interesser og behov. Og det gør rent faktisk, at der er mange, der rent faktisk kan løse deres uenighed og finde løsninger, som de er tilfredse med.